lørdag aften. Du er hele tiden på nakken af mig. En enkelt, du har vist godt mere end rigeligt. Slap af. Flyt dig nu, Peter. Jeg skal tørre det her svineri op. Der er øde over det hele. Hvad er det, der sker? Hvad hedder du? Jeg hedder Thea. Jeg er Aisha. Hvad hedder din bams? Den hedder Mumi. Mm? Den er ret sød. Og den her bams hedder Nisa. Gør den det? Ja. Mm. Mumie og Nisa. Mm-hmm. Mm. Spørg hende, om hun er på besøg hos nogen. Er du på besøg hos nogen? Nu? Er det din mor? Ja. Nej, det er jeg ikke. Okay. Hvor er du fra? Syrien. Hvad laver man i Syrien? Der er slange og bombe. Slemme mænd og bomber? Mm-hmm. Det lyder ikke særlig rart. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Danmark. Mm-hmm. Har du boet her i mange år? Mm, og jeg var 3 år, men nu er jeg snart 9 år. Okay, så alligevel et par år. Ja. Kan du godt lide at være her? Ja. Det er jo godt. Går du i skole? Ja. I 3. klasse. Har du nogle gode venner? Nej. Hvorfor ikke det? Jeg kan ikke lide nogen af dem. Slet ikke nogen af dem? Men måske Sige. Mm? Mm. Hvorfor kunne jeg måske? Mm. Ja, bare fordi nogle gange leger ikke så meget med mig. Nå. Kan I ikke lege noget mere sammen så? Jeg ved det ikke. Kan du ikke tage hende med hjem en dag? Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor ikke det? Fordi far siger, at jeg må ikke have nogen her. Du må så ikke have nogen med hjem? Nej. Er det bare dine klassekammerater, der ikke må have med hjem? Ja. Nå, hvorfor det? Jeg ved det ikke. Nå, men er fordi vi har ikke så mange penge. Nå. Jo. Der er en klassebillede. Har du klassebillede? Må jeg se? Her. Er det dig? Ja. Er det Signe? Ja. Hun ser sød ud. Skal de lave sådan en high five ting? Ja. Og så krammer. Nå. Jeg bliver nødt til at smutte hjem af nu. Okay. Farvel. Farvel. Kan vi rejse sammen igen? Det kan vi sikkert godt. Det er jo december. Alt kan ske. Ja. Farvel. Det er virkelig. Det er ikke nogen drøm. Jeg forstår det bare ikke, hvordan jeg skal møde alle de mennesker. De har alle en træls. Hvordan fungerer det her overhovedet?